Tyskland, fortæller de blandt andet om, hvorfor de meldte sig til tysk krigstjeneste under besættelsen. At de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. Lige pludselig, der kommer der to biler kørende med en 4-5 mand i hver med maskinpistoler, hvad de nu har, og omringet hele ejendommen, at om jeg ville være venlig at følge med. Og det kunne jeg godt nok ikke begribe. Krigen var der slut. Det kunne jeg ikke forstå. Vi risikerede vores liv for vores overbevisning, og vi har mange hundrede, hvis ikke tusindvis, døde og faldne, som døde for deres overbevisning. Hvorimod politikerne for at sikre deres politiske fremtid og deres gode pensioner, lod de få overlevende dømme som landsforrædere. To danskere mødes i de øde russiske sumpområder 200 km syd for Sankt Petersborg. Det er et halvt århundrede siden, de var her sidst. Dengang var de begge soldater og kæmpede på tysk side mod det kommunistiske Sovjet. Dette er historien om det forræderi, de begik imod Danmark, og om det forræderi, de mener, de danske politikere begik imod dem. Den 9. april 1940 kl. 4.15 om morgenen besætter Tyskland Danmark. I løbet af få timer vælger Danmark at overgive sig. Her er pressens radioavis. Den danske regering har udsendt en erklæring. Tyske tropper har i nat overskredet den danske grænse og har gjort landgang forskellige steder. Den danske regering har under protest besluttet at ordne landets forhold under hensyn til den besættelse, som har fundet sted. Og det er befolkningens pligt at afholde sig fra enhver modstand over for disse tropper. Regeringen med Thorvald Stauning i spidsen vælger at samarbejde med tyskerne. Politikere og embedsmænd plejer selskabelig omgang med besættelsesmagten. Da tyskerne senere forlanger dansk arbejdskraft til gengæld for kulleverancer, opfordrer regeringen de arbejdsløse til at tage arbejde i Tyskland. Hvis en socialhjælpsmodtager siger nej, risikerer han, at den sociale kasse smækker i. Den 8. juli 1940 erklærer regeringen, at de store tyske sejre har slået verden med forbavselse og beundring, og at Danmark må finde sin plads under Stortysklands føreskab. Det officielle Danmark samarbejder. Den 22. juni 1941 angriber Tyskland Sovjetunionen. Verdenshistoriens største felttog er begyndt, og allerede dets første døgn får det konsekvenser inden for Danmarks grænser. Tyskerne forlanger, at omkring 60 danske kommunister arresteres. Politiet går grundigere til værks. De anholder mere end 5 gange så mange, som tyskerne har forlangt. 339 kommunister anholdes, blandt dem 2 folketingsmedlemmer. Senere forbydes det kommunistiske parti. Den 26. juni 1941 afbryder Danmark de diplomatiske forbindelser med Sovjetunionen. Her er pressens radioavis. Den danske regering har udsendt følgende erklæring. Med den krig, som nu er brudt ud mellem Tyskland og Sovjetunionen, er det store våbenopgør i Europa indtrådt i en ny fase,
som må påkalde vores opmærksomhed i en ganske særlig grad. Til Tyskland har nu vendt sine våben mod øst i en kamp mod en magt, der gennem en årrække har betydet en trussel mod nordiske staters velfærd og trivsel. At frygten i Norden for faren fra øst ikke var ubegrundet, viste det angreb, som Sovjetunionen i slutningen af 1939 foretog på Finland. Nu som tidligere deltager Danmark ikke i dette krigeriske opgør. Men udviklingen er ikke ligegyldig for Danmark. Erkendelsen heraf, slutter regeringserklæringen, har fundet udtryk deri, at det danske gesandtskab i Moskva er blevet kaldt tilbage, hvorefter forbindelsen mellem Danmark og Sovjetunionen er afbrudt. Næste morgen støttes regeringens erklæring af de store danske dagblade. Berlingske Tidende skriver blandt andet: Det danske folk vil helt og fuldt slutte sig til regeringens erklæring. Den er et fuldgyldigt udtryk for, hvad der i dette øjeblik besjæler vort folk af tanker og følelser. Hvordan opfattede I kommunismen dengang? Som den største trussel mod hele vores samfund og mod hele verden, hele den vestlige verdens. Vi hørte og læste jo stadigvæk, blandt andet også fra Winston Churchill sagde, at kommunismen var den største fare for den civiliserede verden. Frikorps Danmark oprettes den 28. juni 1941. Regeringen giver danske soldater tilladelse til at gå i tysk krigstjeneste. Bag tilladelsen ligger en frygt for, at tyskerne ellers vil tvangsudskrive hæren til at deltage i krigen på Østfronten. En af dem, der melder sig, er den 24-årige Robert Hansen. Som ung soldat meldte han sig allerede i slutningen af 1938 som frivillig i den finske krig mod Sovjet. Da Frikorps Danmark bliver oprettet, ser han en ny mulighed for at få lov til at slås mod kommunisterne. Jeg rejste fra Kiel til København med det formål at melde mig igen til den finske armé. Og fik på konsulatet i København at vide, at de tog ikke nogen frivillige denne gang, de var allieret med Tyskland. Samtidig fik jeg at vide, at der var blevet eller blev oprettet et dansk frikorps, som skulle deltage i modkampen bolsjevikkerne. Det hed dengang i dansk uniform og under dansk kommando og danske officerer. Og der forelod tilladelse fra Forsvarsministeriet og fra kongen, fra regeringen i det hele taget. Den 8. juli 1941 får den danske hærs soldater papir på, at de må melde sig til Frikorps Danmark. Du gik i krig på den tyske besættelsesmagts side. Det var jo trods alt en besættelsesmagt. Ja. Er det ikke en slags landsforræderi? Nej. Det er det ikke under de omstændigheder, som herskede dengang. Og slet ikke, når vi har regeringens tilladelse. Og vi går i krig og risikerer vores liv for at holde Danmark uden for krigen. På dette tidspunkt arbejder den 19-årige Svend Larsen på en gård i Nordvestjylland. Han har netop været på landbrugsskole, hvor elever og lærere har haft mange diskussioner om Sovjets angreb på Finland. Svend Larsen melder sig til Frikorps Danmark. Hvad var den vigtigste drivkraft, hvis du ser tilbage? Det var jo nok eventyret. Det var jo nok eventyret. Nå, altså, man, selvfølgelig havde man da nok også interesse i at hjælpe finderen, men det var nok eventyret, der drev mest. Altså, kom hjem fra. Husk på, jeg gik ud i Klithus Klit, og der var jeg faktisk kun arbejde fra morgen til aften 7 dage i ugen, ikke? Og dårlige kår og fattigdom og så videre. Det var nok eventyr, der trak mest. I alt melder omkring 8.000 unge danske mænd sig til tysk krigstjeneste. Det første hold frikorpsmænd bliver sendt afsted fra Hellerup station den 19. juli 1941 under stor festivitas. Der var vi ikke alene begejstrede selv, men vi blev også fejret med en begejstring, som jeg aldrig vil glemme. Der var tusindvis af mennesker mødt op med danske flag, med Dannebrog i hånden. Så vi følte os som nationens redningsmænd. Hvad skulle I redde nationen for?
fra bolsjevismen, fra verdensrevolutionen. Og fra at blive tvunget til at deltage i krigen på tysk side. Hele stationsarealet, det var helt fuld af mennesker, som råbte hurra og gav blomster, og der var sat bander på toget. Jeg kan ikke huske, hvad der stod på dem, men det var der sådan noget med god rejse, og ja, det kan jeg ikke huske. Men der står ikke kun god rejse. Togvognen er smykket med hagekors og nazistiske slagord. Til trods for, at Frikorpset formelt er uden tilknytning til Danmarks Nationalsocialistiske Arbejderparti, DNSAP, er det alligevel partiet, der opretter værvekontorer over hele landet. DNSAP er et lovligt politisk parti og har på det tidspunkt 3 mandater i Folketinget. Hvordan opfattede du nationalsocialismen dengang? Jeg opfattede den dengang som et politisk fremstød. Tyskland havde før 1932 6 millioner arbejdsløse. Og i 1935 var de arbejdsløse alle væk. Og det førte selvfølgelig til, at vi, der ikke har nogen mulighed for at lære noget eller få noget andet arbejde her i Danmark, at vi var interesseret i den udvikling. Betegnede du dig selv som nationalsocialist? Det gjorde jeg dengang, ja. Var du nationalsocialist? Nej, det tror jeg ikke, jeg var. Det tror du ikke? Nej, jeg tror ikke, jeg var det. Var du medlem af det? Jeg var medlem, en par måneder, fordi jeg var året før, eller vinteren før, der var jeg på Høng Højskole. Og maden, der var skide hamrende knap, og så var der jo så de her nationalsocialister i Glamsbjerg, og de inviterede os ud, og vi blev serveret rigtig godt for med både det ene og det andet, og så kom der jo en dag og sagde, nu skal I være medlem af partiet, og det tror jeg nok. Jeg tror nok, jeg var medlem i 2 måneder. Efter krigen var det en udbredt opfattelse, at de frivillige enten var kriminelle eller uintelligente. Men forskellige undersøgelser viste senere, at det ikke var tilfældet. De frivillige udgjorde i høj grad et gennemsnit af unge danske mænd. Men undersøgelserne fortalte også, at mange af dem var usikre og manglede selvtillid. Men var der ikke nogen, der sagde til dig, at det var forkert at gøre det, fordi det var på tyskernes side? Nej, det tror jeg sådan set ikke. Nej, det tror jeg sådan set ikke. Det tror jeg sådan set ikke, nej. Og tanken strejfede dig ikke, at det kunne være forkert? Nej, absolut ikke. Det var jo ikke på tyskernes side. Jeg skulle hjælpe finderen, ikke? Men der var danskere, for hvem det var utænkeligt at gå i tysk krigstjeneste. En af dem var en 22-årig lægestuderende ved navn Jørgen Kieler. Den danske befolkning var imod enhver form for bistand til Hitler, og den mest eklatante form, som man kunne yde af bistand til Hitler, det var jo at melde sig som frivillig. Og husk på, meningen med dem, det var jo, at de skulle overslå andre mennesker ihjel til fordel for Hitler. Ja. Så jo, jeg tror bestemt, at de blev betragtet generelt som landsforrædere. Jørgen Kieler bliver 2 år senere hovedmanden bag nogle af besættelsestidens største sabotageaktioner. I 1944 bliver han arresteret af tyskerne og sendt i koncentrationslejr. Svend Larsen, Robert Hansen og de andre frikorpsmænd bliver efter et ophold i Hamborg sendt til træning i Treskow, Polen. Disse privatoptagelser stammer fra opholdet i Treskow, der kommer til at vare 8 måneder. Den 7. maj 1942 bliver frikorpset sendt afsted til Østfronten. Tænkte du på noget tidspunkt på, at du kunne faktisk dø af at gå i krig? Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Jamen, vi regnede jo ikke med, altså det var en udflugt, vi skulle have så hjem igen. Det tror jeg ikke, det var i tankerne. Nej. Du var ikke bange? Nej, det blev jeg, men jeg var det ikke. Nej. Men siden først man lå ude i skidtet, så skal jeg da indrømme, at jeg var sgu ikke sådan særlig modig. Nej. Det vil jeg ikke påstå, at jeg var.
Vi befinder os ved Ilmensøen, 200 km syd for Sankt Petersborg. Robert og Svend er vendt tilbage til det sted, hvor de første gang mødte krigen. Stedet blev dengang kaldt Demjanskedlen. 80.000 tyske soldater var her omringet af den røde hær. I små transportfly blev frikorpset fløjet ind over fjendens linjer. Det her, det er simpelthen stillinger, kampstillinger, ja. Stillingerne, der ja. Har ikke ligget nogen huse dengang. Nu har stillingerne jo været lavet efter husen, de har været futtet af. Ja. Jeg vil nu nok være lidt betænkt ved at følge de skyttegrave der. Man ved sgu aldrig, hvad der sidder i dem og skidt og møgte. Du mener? Når ikke engang russeren selv har gået herinde og ryddet op, så er det fordi, at der er meget, meget ueksploderet hist og pist. Og det, med det her sned. Blindgænger og skidt og møg. Du kan ikke se noget som helst, der er det. Nej. Nej, jeg tror, vi er venner at gå ud. Her, hvor vi står nu, lå dengang landsbyen Boldobovici, som vi stormede to gange. Første gang med stort held, og anden gang med store tab. Hele anden kompagni, som jeg var ved dengang, blev reduceret til hen imod 20, der var så vidt brugelige, at de kunne indsættes igen. Hvordan? Og landsbyen er altså fuldkommen væk. Og det beviser i og for sig på bedste måde, hvor tåbelig krigen i den sidste ende er. At der skal dø så mange unge mennesker for en landsby, som så 50 år senere ikke findes. En af de cirka 130 danskere, der faldt i Demjanskedlen, var korpsets chef, C.F. von Schalburg. På disse optagelser, som aldrig før har været vist offentligt, ses hans begravelse. Schalburg havde intet med det berygtede Schalburg-korps at gøre. Det blev først oprettet i februar 1943 og brugte navnet uden tilladelse fra Schalburgs efterladte. Hvordan føltes det at se sin kammerat dø i så stort tal? Det er svært at svare på. I den stemning, man er i ved sådan en lejlighed, der er man lykkelig for, at man selv lever endnu. Og der er der ikke tid til at tænke på, hvad der er sket med de andre. Det kommer først dagen efter, når man skal til at gøre listerne op til forplejning og til ammunition. Så går spørgsmålet, hvor han blev af. Hvem har set det? Er han såret, eller er han faldet? Hvor er han faldet? Så kommer tømmermændene. I en lille landsby, hvor frikorpset 1942 havde deres stillinger, møder Svend og Robert en af de lokale indbyggere. Много-много народу нашего. Вот тут немцы пук-пук. Вот здесь вот по этой. Да? Да. А я маленький был. Мы вот таскали в ямы их туда. Туда, понимаешь, вот походим весной. Да. Да. Запах ужасный был, понимаешь. И вот мы, значит, и копали. Вот такие. У нас было сколько таких, вот как я. Капитул. Ja. Sætste pjat. Ja. Det er varmt. Я понимаю, 73, значит. А вы здесь, значит... Сколько же это вам было? Der er ikke længere spor af de danske soldatergrave. Men i nærheden finder Robert og Svend en russisk soldatergravplads. Du ved, om vi har set nogen af dem derude. Det har vi nok ikke. Jeg kan i hvert fald ikke kende nogen. Nej. Ja, det er samme en grøn. Ja. Granatsplit. Han har ikke mærket noget. Åh, det er godt lidt hurtigt. Ja. Ja, samme mand. Det vejer det. Så er det ved dig, det var så mange unge mennesker på flere sider. Det var næsten alt sammen unge mennesker.
hele området, det var jo sump og vand og plør og myg og flåer, og det stank. Og hvad der kom ind, har sagt, man måtte gerne have lov at gå hjem, så var jeg gået med det samme. Men det kommer der ikke nogen og siger. De fleste af danskerne har meldt sig for hele krigen, og nu er der ingen vej tilbage. Der er dødsstraf for at desertere. Hjemme i Danmark fortsætter samarbejdspolitikken. I efteråret 1941 rejser den danske udenrigsminister Erik Scavenius til Berlin for at underskrive en aftale med Hitler-Tyskland om international bekæmpelse af kommunismen, den såkaldte anti-kominternpagt. Her er Pressens Radioavis. Anti-kominternpagten blev i dag ved en statsakt i Berlin forlænget i 5 år, og samtidig underskrevet af endnu 7 stater. Den danske udenrigsminister Erik Scavenius fremsatte på tysk følgende erklæring. Som en naturlig konsekvens af den politiske linje, der allerede er blevet fulgt i Danmark, har den danske regering anset det for rigtigt at erklære Danmarks tiltræden til antikominternpagten og at deltage i den fælles bekæmpelse af kommunismen. Var danskerne bevidste om den tyske censur af medierne? Ja, det er der ikke nogen tvivl om. Men det var jo derfor, blandt andet, at man lyttede så ivrigt efter svensk radio og efter BBC, ikke? Og de illegale blade, de kom jo som et resultat af den stigende censur. I København holdes en stor mindehøjtidelighed for CF von Schalburg. Statsministeren, udenrigsministeren, forsvarsministeren og repræsentanter for hær og kongehus deltager. I september 1942 kommer Frikorps Danmark hjem på en måneds orlov. Der er parader og blomster i København, men musikken har også mislydet. Under orloven kommer det til flere sammenstød mellem frikorpsfolk og andre danskere. Men hverken Svend Larsen eller Robert Hansen er med på orloven. Svend er blevet skudt i skulderen og er på lazaret. Robert er på officerskole i Tyskland. Ved afrejsen tilbage til fronten møder den øverstbefalende for den danske hær, general Ebbe Gørtz, op til afskedsparade. De frivillige kan tage afsted til fronten med en dansk generals velsignelse. Den 23. marts 1943 er der valg til rigsdagen. Store dele af modstandsbevægelsen opfordrer til at stemme blankt, men har åbenbart ikke befolkningen bag sig. Kun 2% af vælgerne følger opfordringen, mens 90% stemmer på partierne i samlingsregeringen og støtter dermed samarbejdspolitikken. I maj 1943 bliver Frikorps Danmark efter tysk ønske opløst, og de overlevende soldater overføres til Regiment Danmark. Det består af 50% danskere, og resten er blandede nationaliteter. Det er flere af danskerne utilfredse med, og der opstår uro i geledderne. Indtil den danske regeringsrepræsentant i Berlin, O.C. Mohr, kommer på besøg hos de frivillige på kasernen i Tyskland. Så I opfattede det som en anerkendelse? Ja, nærmest som en hædersbevisning. Den tanke straffede jeg ikke, at han kunne være tvunget til det af, hvad skal man sige, diplomatiske årsager? Nej. En diplomat kan ikke lade sig tvinge. Og en regering, som stadigvæk er i amt og opfylder sine forpligtelser, kan heller ikke lade sig tvinge. Hvis der er nogen, der vil tvinge dem til noget, så er det deres pligt at forlade deres taburetter. Slaget om Stalingrad bliver et vendepunkt i krigen. Tyskerne lider her deres første alvorlige nederlag, og fra nu af går det tilbage på alle fronter. I Danmark vokser modstandsbevægelsen. Sabotageaktioner bliver en del af hverdagen. I august 1943 er der strejker og uro over hele landet. Situationen spidses til, og den 29. august kulminerer demonstrationerne.
Her er pressens radioavis. Den øverstbefalende for de tyske tropper i Danmark lod i nat kl. 4.10 over Ritzaus byrå udsende følgende bekendtgørelse om militær undtagelsestilstand i Danmark. De sidste begivenheder har vist, at den danske regering ikke mere er i stand til at opretholde ro og orden i Danmark. Jeg proklamerer derfor i henhold til artiklerne 42-56 i Hag- og Landkrigsordningen den militære undtagelsestilstand i hele Danmark. Den danske regering går af. Samarbejdet med tyskerne er forbi. Havde I slet ikke på noget tidspunkt fornemmelsen af, at stemningen skiftede i Danmark? Det havde vi ikke, fordi vi ikke havde nogen forbindelse med Danmark. Jeg fik forskellige breve fra partimedlemmer, fra kvinder, som skrev til den ukendte danske frivillige osv., og det var alt sammen så positivt, det var så... For dem var vi jo stadigvæk heltene, og på det tidspunkt troede vi jo også selv, at vi skulle være med til at vinde krigen. Modstandsbevægelsen bliver samlet i Danmarks Frihedsråd. I al hemmelighed beder Frihedsrådet en lille gruppe jurister om at skrive et udkast til en lov, der skal bruges til at straffe de mennesker, der har samarbejdet med tyskerne. Loven skal ligge klar, når besættelsen engang ophører. En af juristerne er en 28-årig sagførerfuldmægtig ved navn Kjeld Lundgren. Danmarks Frihedsråd lagde altså vægt på, at der skulle ligge en streng straffelov klar den dag, hvor Danmark atter blev frit. For at man ikke skulle få selvjustits, de frygtelige tilstande, som man oplevede andre steder, når besættelsen ophørte af hver gade hængte sine landsforrædere, og hver by skød sine landsforrædere. Hvad vi nu hver enkelt mente var en landsforrædere. Vi skulle have et retsopgør, og til retsopgøret skulle man bruge en straffelov. I april 1944, da krigslykken for alvor er vendt, og tyskerne er på tilbagetog, kæmper Robert Hansen i byen Narva i Estland. 50 år efter er han vendt tilbage til stedet, en stor tekstilfabrik ved floden, der skærer byen midt igennem. Floden danner nu grænsen til Rusland. Det er en oplevelse at se sådan noget som det, hvor vi står nu. Hvor der er noget tilbage af det, jeg har kendt. Det er uover de sønderskudte træer og den manglende hængebro dernede, er der ikke forandret stort her. Bygningerne ser ud, som det gjorde dengang. Der er bare kommet vinduer i mellemtiden. Robert Hansen er på det tidspunkt blevet officer i Regiment Danmark, efterfølgeren til Frikorpset. Robert, kan du prøve at berette for mig den værste frontoplevelse, du har haft? Det vil jeg ikke ret gerne, det vil jeg ikke selv ret gerne tænke på. Det var i og for sig, det var herude, da vi lå ude på gefæksforposten. At der havde været en stålstrup fra regimentet over for at sprænge et stenhus, hvor de lå skød ind over os. Og på tilbagevejen blev der to af dem såret i minefeltet og lå derude og skreg om natten. Vi kunne ikke komme ud og hente dem.
Der var en af vores folk, der prøvede på det, han blev også selv liggende derude. Vi måtte vente til pionererne kom om dagen og kunne hente dem ind og høre dem ligge og skrige der hele natten og være hjælpeløs overfor det. Det er noget af det værste, der kan ske. Efter Narva overføres Robert Hansen til en SS-division i Ukraine. Han ender krigen med 2,5 år i amerikansk krigsfangenskab. Svend Larsens sidste slag kommer til at stå i september 1944 ved to høje 30 km vest for Narva. Her prøver Regiment Danmark at holde stand mod den fremrykkende sovjetiske hær. Området bærer stadig tydelige spor efter krigen. Der er en 81 mm mortergranat, og den er udeksploderet. Jeg tror ikke, man skal pille ved den. Jeg tør i hvert fald ikke. Hovsa. Det er jo en patronkasse. Til geværpatroner. Oha. Hvad skal du se? Det er sørme et patronbælt i en maskingevær. Helt brønd. Ham, der har slæbt dem herud, han må have været kærlig. Slaget ved de to højdedrag er usædvanligt hårde, og hundredvis af danske frivillige mister livet her. Det er blandt flere af Svends kammerater. Nå, det er vist en solhjelm. Og det ser ud til, at den er skudt igennem hovedet. Det har ikke været rart. Men hvilken følelse vækker det inde i dig at se de her steder igen? Man tænker vel nok på. Man tænker vel nok mere eller mindre på alle dem, som ikke slap fra det. Og der må jeg jo sige, at jeg var jo heldig at slap fra det. Men så er der jo en ting med det der. Det gør mig faktisk alvorligt ondt, at alt, hvad der er tilbage af vores gravsteder, det er simpelthen sløjfet. Og jeg slet ingenting. Og man kan heller ikke finde dem igen næsten. Det kan jeg ikke lide. Det er kære. Danmark. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og i Danmark har overgivet sig. I dagene efter befrielsen arresteres omkring 40.000 danskere mistænkt for landsforræderi. Heriblandt de knap 4.000 østfrontfrivillige, der overlevede krigen. Og lige pludselig, der kommer der to biler kørens med en 4-5 mand i hver med maskinpistoler, hvad de nu har, og omringet hele ejendommen, at om jeg ville være venlig at følge med. Og det kunne jeg godt nok ikke begribe.
krigen var der slut. Det kunne jeg ikke forstå. Du kunne ikke forstå, at du skulle interneres? Nej. Det kunne jeg godt nok ikke. Du havde jo kæmpet på tyskernes side. Ja, men det... Det kunne jeg da ikke se, at der var noget forkert ved. Det var først bare efter, jeg fandt ud af, at det var faktisk ikke rigtigt. Jeg mente, jeg havde bekæmpet kommunismen sammen med finneren, og det mente jeg var rigtigt, og det mente jeg... Og jeg mente da faktisk den dag i dag, at det var rigtigt. Men du gik jo i krig for en besættelsesmagt. Kan, nej, det, kan det ikke kaldes landsforræderi? Jeg gjorde ikke. Jeg gik i krig for at hjælpe finneren imod den kommunistiske Rusland, ja. Men du kæmpede på tysk side? Jeg kæmpede sammen med tyskerne imod kommunismen, ja. Befolkningen demonstrerer og kræver, at landsforræderne straffes hårdt. En Gallup-undersøgelse fra befrielsesommeren viser, at 90% af danskerne går ind for dødsstraf. Desuden er det nu vigtigt at vise omverdenen, at Danmark er på allieret side, på trods af det tætte samarbejde med tyskerne. Derfor vedtager Rigsdagen på rekordtid den lov, som Frihedsrådets jurister har skrevet i krigens sidste år. Loven skal ramme dem, der har samarbejdet for meget. Loven får tilbagevirkende kraft til den 9. april 1940. Det betyder, at det frikorps, der i 1941 var fuldt lovligt, nu bliver gjort ulovligt. Du blev dømt efter lov med tilbagevirkende kraft. Hvordan opfatter du det i dag? Som jeg gjorde det dengang, opfatter jeg det stadigvæk som en skam og en skændsel, at den danske regering ikke alene gav tilladelse, men direkte opfordrede os til at melde os til tysk krigstjeneste, og bagefter dømte os for handlinger, som de selv havde ikke alene godkendt, men direkte opfordret til. Så hvad synes du om de politikere fra dengang? Det er i mine øjne dem, der var landsforrædere. Og ikke os. Hver eneste frikorpsmand, han har et personligt ansvar, som han måtte tage stilling til, dengang han meldte sig. Han var ikke tvunget til at melde sig ind. Og jeg har ikke hørt nogen, det kan da godt være, der var nogen, der gjorde det, fordi de var arbejdsløse eller sådan noget, men jeg har ikke hørt om nogen konkret sociale grunde til at melde sig ind. Men ligegyldigt, hvad motiveringen var, om det var politisk, eller den var social, eller hvad det nu kunne være, så måtte han gøre sig klart, at han skulle sende sig afsted for at slå andre mennesker ihjel for at støtte Hitler i hans krig, og dermed altså også for at støtte Hitlers erobringsplaner med hensyn til Danmark. Og den 9. april var ingen ordentlig dansk mand berettiget til at samarbejde med tyskerne og gøre det aktivt, gå ind for dem. Det var vores, det var Frihedsrådets og stilling, og det var altså den, jeg fik besked om at arbejde efter. Set i det lys, så må samarbejdspolitikken vel egentlig være forræderisk? Det var jo ikke vores opgave med straffelovstillægget at tage stilling til, hvad politikerne havde gjort. Minimumstraffen for landsforræderi bliver sat til 4 år, for at sikre, at kun de groveste forbrydelser mod fædrelandet bliver straffet. Det er de store fisk, man er ude efter, hedder det sig. Men der fældes ikke en eneste dom over de politikere, der var ansvarlige for samarbejdspolitikken. Burde politikerne ikke have stået ved samarbejdspolitikken, da retsopgøret kom? Ja, men det gjorde de vel. Der var blev nedsat en kommission, som tog stilling til, hvad politikerne havde lavet. Men den kommission bestod jo af politikerne selv. Ja. Det var nok ikke rigtigt, at det bare var politikere, der dømte politikere. Den parlamentariske kommission, der skal undersøge politikernes adfærd under besættelsen, bliver nedsat i 1945. Det er politikerne selv, der vælger medlemmerne af kommissionen. De finder ikke, at regeringens billigelse af Frikorps Danmark har nogen betydning. At billige noget, når man står med en tysk pistol i ryggen, så holder man mund og gør, som den danske regering gjorde. Burde I ikke have gennemskuet, at regeringen var under pres, da de gav lov til at tage afsted?
jeg tænkte i hvert fald ikke de tanker dengang, at de muligvis har været under pres. Det kan godt tænkes. Det er muligt. Men det var ikke noget, I diskuterede? Absolut ikke. Absolut ikke. Svend Larsen idømmes 3 års fængsel. Robert Hansen idømmes 4 års fængsel. Begge frakendes almen tillid i 5 år. Det betyder, at de ikke kan stemme og ikke kan modtage sociale ydelser. Var det korrekt at dømme frikorpsmændene? Ja, det mener jeg, det var. For de havde altså begået landsforræderi efter min mening. Men et er at dømme den, noget andet er, at straffens størrelse skal jo ses i lys af, hvad der skete med andre. Og her er jeg meget optaget af, at skæve retsopgør efter krigen jo medførte nedsættelsen af en parlamentarisk kommission, hvor politikerne fik lov til at frikende sig selv. Og det, synes jeg, var en handling, der siger bare to til alt, hvad vi har oplevet af former af rigsret og sådan noget. Jeg tænker specielt på Tamilsagen i den forbindelse. Og jeg kan godt forstå i og for sig, hvis en frikorpsmand, der har fået en hård fængselsstraf, at han føler, det er uretfærdigt, at Scavenius og de andre politikere, at de skulle slippe fri. Det er den skævhed, kan jeg godt forstå, og den må de også føle. Så politikerne skulle også være dømt? Ja, det mener jeg. Det mener jeg bestemt. Og i alle tilfælde, det mindste, man kunne forlange af dem, men det gjorde jo Scavenius også. De skulle trukke sig ud af politik. Men det var Scavenius den eneste, der indså på det tidspunkt. Erik Scavenius, den tidligere stats- og udenrigsminister, trækker sig ud af politik i dagene efter befrielsen. Efter fængselsopholdet kunne Robert Hansen ikke finde arbejde i Danmark. Derfor flyttede han til Tyskland og skabte sig en tilværelse der. Først for 3 år siden vendte han tilbage til Danmark. Jeg er glad for at kunne leve i fred og ro i daglige omgivelser, hvor jeg opvokset som barn. Men jeg brugte mindst 30 år til at forlige mig med den tanke, at jeg var straffet og skulle leve i et samfund, som betragtede mig som landsforræder. Jeg er nærmest, jeg vil ikke sige stolt, men i hvert fald glad over, at jeg fulgte min overbevisning dengang, og jeg har mod til det. Og jeg er lige så glad for, at jeg har overlevet det. Men er det værd at gå i krig for sin overbevisning? Ja. I Narva blev Svend Larsen såret og sendt på lazaret i Danmark. De sidste 3 uger af krigen deserterede han og gemte sig for tyskerne. I dag passer han en mindelund for dem, der faldt på Østfronten. Jeg vil sige til en hver, som kunne tænke sig, enten det nu var i Israel eller i Jugoslavien, som kunne tænke sig at komme ned og gøre noget for at redde de mennesker, eller hjælpe den ene eller den anden part, hvordan man det nu kunne være. Der vil jeg da sige til dem, lad for fanden der være. Det er ikke andet end lort og møg, man får ikke andet end utak for det. Og man kan dø af det. Hvis ellers det har gået som nationalsocialismen, den egentlig var bestemt til, så kunne den være god nok. Men det kunne jo ikke lade sig gøre. Og den døde sammen med den 15. maj. Der døde nationalsocialismen, og den kan ikke komme igen. Vil du gerne have den komme igen? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Hvis du engang har haft lejlighed til at overvære et rigtigt hundeslagsmål, så vil du have set, at den underlægne, hvis den lægger sig på ryggen og holder sin strube frem, så holder den anden automatisk op, så gør den overlegne, ikke den underlegne noget mere. Hvis et dyr kapitulerer, så er kampen forbi.
Hos menneskene var det modsat. Der var der sagerherren, der havde ret. Og de underlægne, der blev straffet. BBC sender til Danmark.